skal jeg se, hvorfor jeg kom til Jesus. Hvorfor jeg søgte ham i min nød. Han var renset og gav mig sin frelse. Da han var mine synder ved sin død. Han offrede sig selv i mit sted. Han offrede sig selv i mit sted. Hans navn vil jeg prise for evigt. Han offrede sig selv i mit sover min smerte, al min synd op på korset han bar. Jeg var dømt til fortabelsens mørke, men han døde for mig på Golgata. Han offrede sig selv i mit sted. Han offrede sig selv i mit sted. Hans navn vil jeg prise for evigt. Han offrede sig selv i mit sted. Han skal komme i magt og i ære. Han har sagt, han vil tage os til sig. Indtil da vil hans vidne jeg være. Han som offrer sig selv for dig og mig. Ja, han offrer sig selv i mit sted. Han offrer sig selv i mit sted. Hans navn vil jeg prise for evigt. Han offrede sig selv i mit sted. Ja, han offrede sig selv i mit sted. Tak, Jesus. Han offrede sig selv.
Adam og Inge-Lise, I må også gerne synge. Jeg tog tre sange med. Det var heldigt, fordi den ene af dem er så lys, jeg kan ikke huske. De to andre er også så lys, og det er et mirakel, hvis jeg er så lige. Men den her tror jeg kan. Det er en meget enkelt sang. Ligesom flere andre, ikke mindst Benny og Lisbeth, så fik vi også anledning til at kunne besøge Pottemands hus. Og der lyttede vi til herlig forkyndelse, og vi lyttede til skøn og inspirerende sang. Og det var sådan, at taleren, det var Jørgen Strand fra Norge, han havde udgivet nogle studerer. Og så, det har jeg også fået lov til, så tænkte jeg, at jeg ikke kan lade bytte her. Det var lidt med på, så han fik fire ligner, og jeg fik fire hans. Så jeg fik et eksemplar værd, og der var nogle dejlige sange på. Men han har faktisk skrevet de fleste, om ikke alle, selv. Og de er ganske enkle. Men mange gange så er det stærke, det er også, altså det enkle er nogle gange den stærkeste. Hvis du spørger to forelskede mennesker om, hvad det bedste de kunne tænke sig at høre, så er det meget enkelt. Det er, jeg elsker dig. Man kan også skrive et langt lidt poetisk, men når det kommer ind til, skal vi ind til benet, så er det de tre ord, jeg elsker dig. Og det er i virkeligheden også det, jeg synes, han er god til at udtrykke her. Den her sang, det er første gang, jeg synger den offentligt. Jeg har lige skrevet det i dag, og så håber jeg, at det skal gå sådan, så vi får et glæde af at synge. Jeg håber, I kan være med. Nu kan I lige høre, hvordan det går, så håber jeg, at I har lyst til at udtrykke det. Har du lyst til at udtrykke det, skal også synge med, for ellers må du ikke synge med. Men det kan jeg ikke forestille mig, at du har lyst til at udtrykke det her.
jeg gør nu noget, som man godt kan, men jeg er nødt til at sige, at det jeg gør, det er, at jeg egentlig synger vidnesbyrd, som ham, der har skrevet sammen, kan synge mere end jeg kan, som jeg synger her, tror jeg, vi alle sammen kan genkende til. Vi på en eller anden led, i en eller anden sammenhæng, må vi sige, at det dækker faktisk fint. Mange år jeg levede et udflippet liv, havde ingen venner, nej, alle gik med kniv. Jeg var udstødt og ensom, jeg var opgivet af mor, og manglen på kærlighed var stor. Ja, det er mærkeligt. Så er det mærkeligt, jeg er glad. Er det mærkeligt, jeg er glad. Er det mærkeligt, at jeg råber halleluja. Er det mærkeligt, sig mig, synes du det? Men så en dag kom Jesus, han sagde, yeah.
synger en eller to sange, som vi har tænkt lidt på. Så lad os synge et, jeg kan med velkendt kor i flere versioner. Kom og gå med mig. Yeah.
Jeg er lykkelig til dig.